60.000. Mine damer og herrer. Arne Gudillo. Godmorgen. Godmorgen. Det var endnu en skøn dag. Ullormut nuannersumut kiigumut Et rigt program foran os. ullor asingitsorpassuarnik imartuunik pilersaaruteqarfingaarput Hvor unemisitsinam naamasiussaq virksomhedsindehavere eller sulifferarfin piginnittut indehavere arlarit i en lang periode har peqataasimapput skærpet deres evner og deres vilje, deres produkt sulinerminni med henblik på eksport nunanuallanut fra Grønland. tuniniaanissartik pilersaarusiorsimagaat Indtægterne her i landet. aamalu aningaasat avummut niorquteqarnerminni isertittakkatik annertusiniarsimallugit De tre Akkua finalister, som altså forsøger at få nanga deres peqataasut kingulliit pingasut vil maani operere peqataassaput scenen, vil forsøge at overbevise jer om deres idissinnut business case. 3 minutters immintuniniassaput til hver, og I kommer til paasitiniarlusa arlartik sorleq pitaanerpaamik angusaqarsimanerseq pitaanerpaamillu niueriallartis suseqarta så et relativt stort ansvar. akiusaafik taan kluder i det, så vil jeg bede jer allerede nu, dem af jer, der har lyst at deltage, at downloade den app, der er skabt til denne konference. Det kan I gøre på jeres mobiler, eller hvad I nu har med af elektroniske gadgets på den adresse, der står der, så vidt jeg ved. Og der kan man så, når de 3 finalister har meddelt sig, stemme på den, man synes har den mest overbevisende case. Så det er et stykke reality. Det er virkeligheden sat på formel heroppe på scenen lidt senere. Det kommer vi tilbage til lige før frokost, og så falder afgørelsen sidst på dagen. Men nu til det egentlige program. Vi mødte jo i går en lang række mennesker, som illustrerede for os, synes jeg i hvert fald, en række af de fænomenale potentialer, der gør sig gældende for erhvervslivet her i Grønland. Vi fik også et rimelig intenst indblik i den politiske tænkning her i landet. Og i den anledning skal jeg sige, at Sara Olsvigs tale nu foreligger på skrift på dansk. Den kan man samle op lige udenfor i kaffepausen. Vi fik et, synes jeg, ret fantastisk indblik i, hvad det er for aktører, som måske kan bringes til en tættere dialog, den dialog mellem erhvervslivet, det politiske lag og andre institutioner her i samfundet, som jeg ved, at erhvervslivet her i Grønland er så optaget af. Og det er jo, hvad skal man sige, i samme bane, vi nu fortsætter med at skabe input til denne dialog, til den idéudveksling og politikformulering, som skal foregå fremad nu. Det er svært at sætte en egentlig formel på de indlæg, vi skal høre her til formiddag, men vi starter jo helt højt til værs med direktøren for Dansk Industri, som jeg skal introducere om et øjeblik. Men vi skal også høre om, hvordan de for eksempel rejser kapital til investeringer i Alaska, hvor man har arbejdet selvfølgelig intens med det her på amerikansk manér. Det får vi en skarp præsentation af lidt senere. Vi er stadigvæk i fjernsynet. Tikis Loritsi til alle dem, der sidder og følger med ude omkring på kysten. Det siger jeg ikke mindst af respekt for seerne, men også af respekt for tolkene, for at minde os alle sammen om, at tempoet må gerne være sådan, at tolkene kan følge med. Carsten Dybvad, administrerende direktør i Dansk Industri, har været vidt omkring
i sin professionelle karriere, startede en gang i tidernes morgen i Arbejdernes Erhvervsråd, og har siden, så tog han en lille spring og blev departementschef i Finansministeriet, og fortsatte i samme kapacitet i Statsministeriet. Indimellem har han også været i de finansielle institutioner i Danmark, flere af dem, og sidder også i dag i flere bestyrelser i pensionskasserne, herunder den pensionskasse, vi havde et tættere møde med i går. Carsten Dybvad har vel mere end nogen anden, jeg lige kan komme i tanke om, i hvert fald i Danmark, indblik i både statens inderste maskineri, centraladministrationen, og også i erhvervslivets inderste snirkler. Så Carsten Dybvad, vi er rigtig glade for, at du er kommet, at du har deltaget i diskussionen hele dagen i går, og også at du nu træder herop. De næste 20 minutter er dine. Tak for ordet, og i det hele taget tak for invitationen til at komme og tale her i dag. Det er rigtigt, at jeg har været i Statsministeriet. Da jeg startede der for, det er godt 20 år siden, der skulle jeg så være ansvarlig for økonomi og indenrigs, og herunder også det, vi kaldte Nordatlanten. Og der var en, der var så venlig at fortælle mig der, da jeg mødte op første dag, at når det galt Grønland, så skulle jeg ikke kunne forvente at bidrage med ret meget, fordi det krævede mindst 20 års erfaring for overhovedet at beskæftige sig med Grønland. Det er jeg så rigtig glad for, at jeg lige præcis har passeret 20-årsgrænsen. Så jeg vil så sige, at de 20 år, der er gået, der har jeg så lært, at tingene, de er måske slet ikke så forskellige, at der er utrolig mange paralleller. Og jeg vil egentlig også sige, på vej herop, blev jeg mindet om det igen, for jeg læste i Samizjak. Det var der, hvor der var lidt skriveri om konferencen, og at nu hedder den jo Future Greenland, men der stod noget om, sådan lidt sarkastisk, om det måske snarere var en Future Denmark-konference. Og jeg vil prøve så at se bort fra sarkasmen, og egentlig sige, ja, jeg vil hellere hæfte mig ved, at vi kan lære hinanden, og at vi kan få inspiration af hinanden, og det er sådan set uanset, hvor vi kommer fra. Om det er fra Canada, eller det er USA, eller det er Island, eller det er Danmark. Fordi i alle lande står vi over for udfordringer. Og vi spørger også os selv i alle lande, også dem jeg nævnte, hvad vi skal leve af i fremtiden. Og når det gælder Grønland, så har vi hørt meget om en udfordring, nemlig at de offentlige udgifter, de løber fra indtægterne. Jeg har hørt, at man sågar har talt om, at det var dødens gab. På en vis måde, så er den udfordring jo ikke så meget forskellig fra den udfordring, som Danmark stod overfor i slutningen af 70'erne og begyndelsen af 80'erne. Dengang, der havde vi en finansminister, som sagde lige ud, at vi stod ved afgrundens rand, og det er jo sådan set bare en anden måde at udtrykke dødens gab på. Nu skulle jeg måske yde den daværende finansminister Knud Heinesen det at gengive ham helt præcist, fordi han sagde, nogen fremstiller det, som om vi kører på kanten af afgrunden. Det gør vi ikke, men vi er kurs mod den, og vi kan se den. Og det han sådan set sagde,
med andre ord, det er, at vi kan nå at handle, vi kan handle og undgå at køre ud over kanten i den her afgrund. Vores situation dengang hang jo sammen med en meget svag konkurrenceevne, og også at vi havde ladet de offentlige udgifter løbe meget hurtigere end indtægterne. Det er selvfølgelig forskellige situationer dengang i Danmark og i Grønland i dag. Men de har i hvert fald det til fælles, at man kan gøre noget for at ændre den. Man kan påvirke den situation. Og den situation, Danmark var havnet i dengang, det var ikke sådan helt tilfældigt. Det var jo også et resultat af politiske beslutninger, eller vil nogen måske sige, mangel på samme. Og Grønlands strukturproblemer, jamen de er alvorlige, men ikke mere, end I selv kan bestemme og beslutte og ændre dem. Problemerne af den karakter, de er jo ikke naturgivende. Dem er vi selv herover. Og i et samfund, og det gælder måske i særdeleshed i Grønland, der er det ikke mærkeligt. Jeg vil endda sige, det er forståeligt, at politikerne, når de møder så store problemer, som der er, også sociale problemer, som vi har hørt om, så bliver meget optaget af dem. Men jeg synes, det er meget vigtigt at sige, at samtidig med, at man er optaget af de sociale problemer, så må det ikke føre til, at man glemmer at udvikle og skabe en større engagement i den private sektor, at man simpelthen udvikler, skaber private virksomheder, som er dem, der på lang sigt, ikke bare på lang sigt, også på kortere sigt, kan sikre velstanden i Grønland. Man kan næsten sige, at jo mere optaget man er af at løse de sociale problemer og udvikle velfærden, jo mere burde man være optaget af at skabe vækst og velstand, at udvikle de private virksomheder i Grønland. Og det at udvikle og skabe de rette betingelser for de private virksomheder, det er jo også at udvikle samfundet. Det er at skabe muligheden for at kunne indrette sit samfund, som man ønsker det. Forudsætningen for det er jo, at man har velstanden til at gøre det. Og velstanden, den skabes af de private virksomheder, når vi ser fremad. Man kan så stille sig selv det spørgsmål. Hvorfor er der ikke ret mange private virksomheder i Grønland? Jeg kunne have lyst til at spørge jer her. Er det på grund af vejret? Er det geografien? Er det befolkningen? Der er svaret selvfølgelig et rungende nej. Det har ikke noget at gøre med de ting overhovedet. Når det drejer sig om at etablere private virksomheder, så gør der sig rigtig mange forhold gældende. Men der er i hvert fald 3 helt afgørende ting, som kan påvirke udviklingen, eller som kan sætte rigtig skub i udviklingen. Nu har jeg så også samlet ret mange ting under de 3 ting. Og det handler jo om at investere i private virksomheder. I går hørte vi ganske meget om det, så jeg vil ikke sige så meget om det i dag, men der skal være tillid til, at man kan investere. Så der skal være nogle rammebetingelser, man har tillid til. Og det er jo noget, som man fra politisk side kan tilvejebringe. Hvis der er stor grad af enighed, så kan der også skabes en forudsigelighed, og det er noget af det, som investorer virkelig efterspørger. Det er der sagt meget om, det vil jeg ikke gå mere ind i. Så vil jeg hellere tage
Et andet område, som vi ikke har talt så meget om, heller ikke i går. Men det er jo, at det helt grundlæggende, det kan lyde som en trivialitet, men det er det ikke. Det skal kunne betale sig at investere. Man skal kunne få et afkast af at investere. Og der er sådan set måske grund til at nævne sådan de to betydninger af det her. Det ene er, at man skal jo acceptere det. Man skal forstå, at det er nødvendigt for at kunne få private virksomheder, at man også selvfølgelig kan få et afkast af sin investering. Det er meget vigtigt. Så der skal også være en accept i samfundet af det. Det andet forhold, der knytter sig til det her, det er jo, at enhver virksomhed, der skal investere, den vil jo lave sin kalkulation. Den vil prøve at finde ud af, hvis jeg investerer så og så mange penge, hænger det så sammen for mig? Så man vil jo være optaget af, hvad er omkostningerne? Altså, hvad koster arbejdskraften? Hvor gode kvalifikationer har de? Er der den arbejdskraft med de kvalifikationer, som jeg skal bruge, eller skal jeg se for mig, at der også skal bruges penge på det? Altså, det fordyrer simpelthen investeringen. Der vil også være spørgsmålet om infrastruktur. Er den der? Eller skal man selv også betale noget til det? Så fordyrer det jo igen investeringen. Og jeg behøver ikke at nævne det, som måske er nævnt rigtig mange gange. Der er også nogle skatteforhold. Fordi hvis man så tjener nogle penge, hvor meget af det får man så lov til at beholde? Alle de ting indgår jo i en investeringskalkyle. Og vi lever internationalt i et åbent samfund, hvor en investor kan jo beslutte sig for at gå forskellige steder hen i verden, så man vil jo vurdere de betingelser, man nu skal investere under, og veje dem op mod hinanden i de forskellige lande. Det bliver man nødt til hele tiden at holde sig for øje, at man er jo i skarp konkurrence med andre. Så det er altså, hvis jeg skulle give et godt råd, være noget af det, man skal regne godt igennem og finde ud af, hvor kan man skrue, hvor kan man gøre betingelserne for at etablere private virksomheder bedre. Så er der en tredje ting, og den kunne umiddelbart lyde som en måske knap så væsentlig ting. Jeg vil egentlig mene, når vi har set på de første par stykker, lad os sige, de er i orden, så det her, det er måske det allervæsentligste. Det er, at man har en offentlig forvaltning, som grundlæggende, det må vi da i hvert fald håbe, at den er til gavn for borgerne, men den skal jo også være det for virksomhederne. Den skal servicere virksomhederne. Den skal arbejde sammen med virksomhederne. I Danmark, der har vi i DI lavet i flere år en undersøgelse, hvor vi spørger virksomhederne, alle vores medlemmer, ude i hele landet, hvordan de egentlig bedømmer erhvervsklimaet i de forskellige kommuner. Og det er meget illustrativt for, hvad det er, en virksomhed lægger vægt på. Her, der betyder samspillet med kommunen nogle gange alt. Og I kan næsten forestille jer det, hvis man nu har fundet en investering, man gerne vil foretage, og det ser fornuftigt ud, så skal man have nogle forskellige tilladelser, en byggetilladelse for eksempel. Hvis man får den hurtigt, kan man komme hurtigt i gang. Og når man i øvrigt har tænkt sig måske at udvide sin produktion, eller man har tænkt sig at lægge en ny fabrik, så er det jo fordi, man har en idé om, at man kunne afsætte noget. Man har måske ligefrem en aftale om at kunne afsætte noget. Så derfor må det gerne gå hurtigt. Hvis man ikke får sin tilladelse, man skal vente på den, måske 6 måneder, måske 1 år, måske 1,5 år, ja 2 år, så kan det være, at det er helt uaktuelt, på trods af, at man egentlig havde en vurdering af, at det var en god investering, man kunne gå i gang med. Så det er fantastisk afgørende. Forestil jer, at I skal indlevere en ansøgning på noget. Nu ved jeg ikke, om mange af jer har det med ansøgninger, som jeg har det. Hvis jeg skal udfylde personligt sådan et spørgeskema,
så er det endnu aldrig lykkedes mig næsten at udfylde det korrekt første gang. Men jeg kan godt være, at I er bedre end mig til det her. Men jeg er i hvert fald ikke. Der vil det jo være fantastisk rart. Det er noget af det, vi kan se, nogle af kommunerne i Danmark gør. De ser på den med det samme, finder ud af, den er ikke helt udfyldt, som den skal være. Nej, vi kontakter virksomheden med det samme og gør den opmærksom på, at der er lige nogle ting, der skal rettes her. De tager måske også fat i virksomheden, fordi de siger, ja, sådan som I nu har søgt helt præcist, der får I nok et afslag. Men der er ikke ret meget, der skal ændres her, før I måske kan få et positivt svar. Så kan vi ikke lige så godt tage fat i det med det samme. Så et aktivt samspil mellem den offentlige myndighed og så virksomheden er helt centralt. Og det tror jeg også er et af de områder, som man virkelig skal lægge vægt på og arbejde med, også her i Grønland. Så vil jeg gerne slutte af med det, som der også har været meget snak om i går. Fordi en ting er, at de ting, jeg nu har nævnt her, hvis det kommer til at spille, jamen så tror jeg også, at der vil komme meget mere gang i de private virksomheder. Der vil komme flere af dem. Men det kan også godt være, at der skal et lille ekstra stød til at komme i gang. Og der har så været talt om den her investeringsfond. Kært barn har mange navne. Men altså noget, der kan give et lille skub til kapitaldannelsen her i Grønland. Ja. Ja. Det, der ligger i kortene, er jo, at der skulle være en eller anden form for hånd under. Så der kommer noget risikovillig kapital, men der skal også en hånd under. Og her tror jeg, at det er vigtigt, hvis man vil forhandle mellem Grønland og Danmark om at etablere sådan en investeringsfond, at man bliver enige om nogle principper for den. Og for det første, så tror jeg, det er helt afgørende, at begge parter skal bidrage til den. Der skal være en gensidighed. Hvis man skal have noget til for alvor at lykkes, så skal begge parter have hånden på kogepladen. Så gensidighed er vigtig. Så er det også vigtigt, at begge parter, de tager et ansvar. Og helt konkret, så handler det om at skabe forudsætningerne for en succes. Så det er vigtigt. Det tredje er, at så skal begge parter også have noget ud af det. For ellers er der jo heller ikke nogen idé i at gå ind i det. Det tror jeg er meget vigtigt. Og hvis man kan enes om sådan nogle principper, så tror jeg også, at der er meget større mulighed for at skabe også det politiske grundlag for, at man kan komme videre af den vej. Så det ikke er noget, vi snakker om, når vi ses næste gang, men at der er etableret sådan en til gavn for udviklingen af private virksomheder i Grønland. Private virksomheder, som kan bidrage til samfundet, som er en aktiv del af samfundet. Tak for ordet. Tusind tak, Carsten Dybvad. Og nu ved jeg, at der sidder 100 mennesker, som gerne vil have lov til at stille dig et spørgsmål. Og det kan man godt. Ikke lige i dette sekund, men vi har lavet en facilitet i dag, som det hedder på moderne dansk. Det består vist nok af en kurv. Man kan skrive helt banalt, ligesom i gamle dage, på et stykke papir. Man skal bare huske at skrive sit navn på. Et spørgsmål, ikke bare til Carsten Dybvad, men i det hele taget resten af i dag. Og så aflevere det i en kurv. Jeg kan ikke få øje på den lige i øjeblikket, men der er en mulighed for at aflevere spørgsmål derude. Blot for at sige endnu en udvidelse af demokratiet, inden jeg selv helt monopolistisk tager ordet og stiller dig et spørgsmål. Carsten Dybvad, du var inde på det. Hvordan får man den optimale dialog løbende, kontinuerligt mellem erhvervslivet og toppen af det politiske liv i et samfund? Det er jo det, du beskæftiger dig med stort set hver eneste dag, at skabe den kontakt mellem erhvervslivet og den regulerende stat.
Hvordan skaber man, hvad er de afgørende faktorer for at få en god dialog? Det korte svar, det er, at man taler sammen. Ja. Men sådan i lidt mere udvidet forstand, så handler det om, med den opgave, jeg har i dag, at indgå en dialog med, det gælder både embedsmænd i statsadministrationen, og det gælder også det politiske niveau. Og egentlig minde om det, som jeg egentlig også har stået og snakket om her, som man tenderer til at kunne glemme en gang imellem. Nemlig, at der skal skabes et grundlag for, at vi kan have en diskussion kørende også om, hvordan vi gerne vil indrette vores samfund. Fordi det er måske naturligt, at politikerne bliver mest optaget selvfølgelig af de problemer, som optager borgerne direkte. Og i den forbindelse måske så tenderer til at glemme lidt, hvad er det nu, der skaber grundlaget for den velstand? Hvad er det, der skaber helt grundlaget for, at vi faktisk kan tage den her diskussion om velfærden? Og så måske også bliver lidt for optaget af at administrere den offentlige sektor, og mindre optaget af, at man har jo ansvaret for hele samfundet, når man er en regering, og ikke kun for den offentlige sektor. Men der kunne man vel også sige, Carsten Dybvad, at erhvervslivet har vel ansvaret primært for sine egne forretninger, og at politikerne, især måske i et lille samfund, hvor der er indlysende behov for en indsats på mange borgernære områder, at de koncentrerer sig om det. Børnene, uddannelsen, familierne, at det er det, politikerne primært skal beskæftige sig med. Så kan erhvervslivet vel i en eller anden forstand tage vare på sine egne forhold. Ja, nu gør jeg det med fingrene. Det er jo vævet fuldstændig sammen. Man kan jo ikke adskille alt det, den offentlige sektor gør. Det være sig, om det er sundhedsvæsenet eller det er uddannelsessystemet. Nu har vi jo det sådan i Danmark og også i Grønland. Det er offentligt varetaget. Det er forudsætninger jo for, at virksomhederne kan drive deres virksomhed ordentligt, at de også har den arbejdskraft med de kvalifikationer, som de har brug for. Så der er jo en fantastisk tæt sammenvævning mellem, hvad den offentlige sektor foretager sig, og hvad virksomhederne foretager sig og har behov for. Og virksomhederne, de leverer jo også svar på de udfordringer, der er i samfundet. Så det er jo en gensidighed. Man kan ikke adskille det. Man må ikke tale om dem og os, eller den offentlige sektor og de private virksomheder. Man bør se det som noget, der fungerer og er vævet tæt sammen. Ja, og det lyder jo indlysende, når du siger det, og jeg ved, du har bedre forstand på det end de fleste her i rummet. Men altså, bare en gang til. Virksomhederne er jo sat i verden for at, tjene deres egne interesser. Det er jo helt legitimt. Sådan har vi lært, at sådan skal det være. Virksomheder, som du også siger, skal jo tjene penge til sig selv, til aktionærerne, til ejerne. Og de skaber værdi for samfundet. Er det ikke politikernes opgave at løse alt det andet? Jo, men alt det andet, som politikerne løser, har jo indvirkning på de betingelser, virksomhederne arbejder under. Og virksomhederne, man er nødt til at være meget fokuseret på, at virksomhederne også har de rette betingelser at kunne arbejde under. Og så er det, jeg beklager meget, selvom det er meget vigtigt, og det er afgørende for, at en virksomhed kan leve og bidrage til samfundet, jobskabelsen også i fremtiden, så er det jo altså også sådan, at virksomhederne, de består af mennesker, der tænker på også at bidrage til samfundet. Den planche, der var på her i går, kan jeg huske med H.C. Ørsted, hvordan bidraget også skulle komme samfundet til gode. Jeg behøver heller ikke at gå ind og begynde at citere gamle, ikoniske erhvervsfolk i Danmark, som også har haft den tilgang. Og en af de seneste, som har understreget det hver eneste gang, han skulle holde en tale, det var Haldor Topsøe, som jo blev næsten 100 år. Så der behøver ikke at være nogen tvivl om, at man jo selvfølgelig fra virksomhederne også ønsker at agere sammen med politikerne, være med til at forme samfundet, være med til at give svar på de udfordringer, der er. Det gælder jo eksempelvis klimaudfordringen. Men samtidig er forudsætningen for, at man kan være med til at bidrage til det,
det er, at man også tjener penge, så man kan blive ved med at udvikle sin virksomhed, og så man kan leve også om 5 år, om 10 år. Det er, man så må sige, det er jo det, der skal til at nære, at virksomheden kan leve videre. Og det skal man forstå, det skal man acceptere, at det afkast skal der være, for ellers så trives de ikke. Du var så venlig at reflektere over diskussionen i går, og jeg ved, at du har også justeret din tale fra den, du havde forberedt for København, fordi du lyttede så opmærksomt i går og lagde mærke til, at der var rigtig mange, der beskæftigede sig med nødvendigheden af stabilitet. Du nævnte det kort selv. Du repræsenterer 10.000 eller flere danske virksomheder. Så nu spørger jeg dig som repræsentant for alle disse virksomheder, som jo meget gerne skulle øge deres investeringer i Grønland. Det er jo en del af det, vi taler om i de her dage. Er det sådan, at virksomheder i Danmark anser stabiliteten i Grønland for udfordret, fordi de ledende politikere i Grønland meget ofte taler om en vision, hvor Grønland løsriver sig fra Danmark? Jeg tror ikke, hele diskussionen omkring selvstændighed har nogen som helst betydning for, hvordan virksomhederne vil vurdere Grønland. Det, der er spørgsmålet her, det er de betingelser, som man skal arbejde under som virksomhed, og tilliden til, at de betingelser også gælder, når investeringen, man har foretaget, skal begynde at forrente sig, eller altså ende med at blive en produktion, som man også kan tjene penge på, så at de betingelser ikke ændrer sig radikalt. Det tror jeg er det vigtige. Og der er så i øvrigt mange danske virksomheder, som er optaget af at se, hvilke muligheder er der også for at drive forretning i Grønland, på samme måde som de er optaget af at se, hvordan kan man drive forretning i andre lande rundt i verden. Så det er de daglige, de aktuelle, de vilkårene på en relativt kort bane, der er afgørende, ikke hvilken vision man taler om på den rigtig lange sigt. Ja, betingelserne, der skal være forudsigelighed i dem, det er ikke kun på den korte bane, det er også på den lange. Men omkring, hvordan relationen udvikler sig mellem Grønland og Danmark, og en øget selvstændighed til Grønland, vil jeg ikke tro påvirker en dansk virksomhed i sine dispositioner. Det var et lysende, glasklart svar. Jeg glæder mig til, at du også deltager i paneldiskussionen senere. Tusind tak for nu. Tak. I de seneste år har en række virksomheder i Danmark, i Grønland og fra udlandet diskuteret mere intenst end nogensinde, hvordan man kan skabe vækst i den grønlandske minesektor. Hvordan skal man gribe det an? Hvad skal målet være? Hvor skal man sætte ind? Hvad er potentialerne? Hvad er forhindringerne? Og hvordan kommer man så over dem? Det er foregået i en mere struktureret ramme end tidligere. Det er foregået i noget, der hedder råstofklyngen, eller The Arctic Cluster of Raw Materials, som det hedder på moderne dansk. De har holdt møder, udvekslet idéer, tanker osv. De har været på rejser sammen, blandt andet til den store minemesse over i Toronto, som rigtig mange også her i salen har været med til. Alt det har kunne lade sig gøre, ikke mindst fordi virksomheder eller organisationerne bag Dansk Industri og Grønlands Erhverv og Danmarks Tekniske Universitet har sat sig for, at det skulle lykkes, men særligt fordi der var en fond, nemlig Industriens Fond, som fandt det hele så væsentligt, at der også pludselig var penge til det. Direktøren for denne fond, Mads Lebæk, er også tidligere en central skikkelse i det konservative Folkeparti, har også dyb forstand på dansk politik, men i dag altså administrerende direktør for Industriens Fond.
Mads Lebæk, tusind tak, fordi du er kommet hele vejen, og tak for indsatsen. De næste 20 minutter er dine. Skal vi ikke give ham en hånd? Det er jo mere sikkert at klappe af folk, før de har talt. Og jeg vil da sige tak for invitationen på baggrund af det arbejde, vi også i Industriens Fond laver, hvor vi efterhånden har ganske mange projekter, at jeg får lov at perspektivere, hvilken værdiskabelse og også hvilke positive erfaringer vi har erfaret, der er ved klyngesamarbejder for virksomheder. Men som man jo kan høre, Carsten Dybvad også uddybede, så er det jo også vigtigt, at der er nogle virksomheder, før man kan tale om klyngesamarbejde. Det er ikke mindst vigtigt, når man taler mindre og mellemstore virksomheder, hvordan samarbejdet fungerer. Klynger er kilde til innovation. Det er noget af det, der kan give virksomheder, når deres sædvanlige kunder stiller nye krav eller ligefrem forsvinder. Sådan som man eksempelvis kunne risikere, det ville ske, hvis råstofelventyret reelt udskydes på ubestemt tid, henset til gårsdagens indlæg om prisdannelse og konjunkturer blandt andet i Kina. Som det blev sagt, så er jeg inviteret for at dele tanker med udgangspunkt i råstofklyngen. Og jeg vil sige, hvis spådommen om, at råstofudvindingen aldrig kommer i gang, skulle blive til den erkendelse, som Grønland og for den sags skyld Danmark en dag vågner op med, er det endnu mere vigtigt at tænke i udviklingen af andre innovative og bæredygtige erhvervsprojekter. Jeg er bange for, at jeg ikke i dag bringer et katalog med løsninger, men jeg håber på at kunne inspirere en smule i forhold til den udvikling, som Grønland står overfor, og jeg er overbevist om vigtigheden af, at man får udnyttet det nære bånd, der er mellem Grønland og Danmark, og de muligheder, der er i et tæt samarbejde. Der blev sagt, at der kom en julemand. I Danmark siger vi, at han kommer fra Grønland. Men Industriens Fond fik lov at gå ind og være med til at finansiere arbejdet omkring skabelsen af en råstofklynge. Vi har været et realkreditinstitut. Vi har samlet bidragssatser sammen gennem mere end 100 år. Og de penge, som i dag er en formue på ca. 4 milliarder kroner, har vi en ambition om at give tilbage til industrien og erhvervslivet i form af støtte til projekter, der skal skabe bedre konkurrenceevne i bred forstand. Jeg kan oplyse, at i forhold til råstofklyngeprojektet har bestyrelsen i Industriens Fond fundet det mindst lige så vigtigt, hvilken styrket konkurrenceevne, der er på tale for Grønlands erhvervsliv. Og i Industriens Fond arbejder vi på 4 platforme, men det vil jeg ikke bruge tid på i dag. Vi fik perspektiveret også i går, hvad er mulighederne, hvor ligger udfordringerne i forhold til de store mængder af råstof, der er i Grønland, også af de allermest sjældne arter. Det handler ikke kun om sort økonomi, sådan forstået som kul, gas og olie, men også de sjældne og værdifulde metaller. Vi har hørt om betydningen af klimaforandringerne på den gode måde i forhold til is og tilgængelighed. Og i forhold til udfordringer
må man sige, at såvel Danmark som Grønland er små nationer, når man ser på den globale scene. Vi har små virksomheder i forhold til de virksomheder, der sædvanligvis arbejder inden for råstofsområdet, og derfor er samarbejde af utrolig stor betydning, hvis man skal have del i de muligheder og de opgaver, der er rundt om råstofmarkedet. Klyngen, der er etableret, skal være med til at besvare de mange udfordringer, som der er. Også at gøre det muligt at gribe mulighederne for grønlandsk og dansk industri for at blive en del af råvareøkonomien, både indenfor og særligt i forhold til det lange perspektiv uden for kongerigets grænser. Ved at etablere en klynge samles der viden, forskning og teknologi, som understøtter en bæredygtig udvinding af råvarer i Grønland, og ved at samle mange forskellige typer af virksomheder inden for både miljøteknologi, havne, logistik, handel, byggeri, transport, sikkerhed og mere, så sikrer man, at klyngen kan spille en fuldstændig rolle som underleverandør til de store selskabers nutidige og fremtidige aktiviteter, såvel i Grønland, Arktis og andet sted. Der er mange perspektiver ved klyngeprojektet. Jeg vil blot lave et enkelt nedslag. Det handler om øget konkurrenceevne for grønlandske og danske virksomheder, en mulighed for at dygtiggøre sig inden for råstofudvinding, så man har den bedste teknologi og de dygtigste folk. Og i forhold til de aktiviteter, der skal foregå i klyngen, så er det altafgørende, at man får gennemført de afgørende matchmaking-forløb, så der skal skabes nogle stærke og innovative konsortier med grønlandsk-dansk deltagelse. Der er allerede mere end 40 virksomheder fra Grønland og Danmark, som er en del af klyngen i dag. Det er nævnt, at bag klyngen står Grønlands Erhverv, Dansk Industri, og at DTU er gået aktivt ind i projektet i forhold til at levere viden og teknologi på det arktiske felt, men også at man samler viden op om projektets forløb. Industriens Fond har fået lov at være med til at finansiere. Mineral resource development is a large operation full of opportunities. As Arctic cluster of raw materials, we strive to strengthen competitiveness and sustainable growth within the extractive industries and subsectors. We do this by presenting B2B information, facilitating knowledge sharing and supporting business cooperation. The phases of the mining cycle start simply enough. In the beginning, there really isn't much more than some land and some possibilities. Prospectors are hard at work in the field, but they are only part of a larger network. They may need local guides, food and gear from local outfitters, and helicopter drops. As a discovery is investigated for its potential to become a mine, more parties get involved: geologists, consultants, and of course mining companies. Next, a site is evaluated for project risks, costs, and schedule. The network of involved parties expands to include accountants, lawyers, and mining experts. If investors see potential, a positive evaluation leads to construction of the facilities needed for the project. Much of this work goes to subcontractors. A mine is much more than a hole in the ground. It's an entire community, likely where there was none before. As such, it requires infrastructure, roads, transportation, food, facility maintenance, and more. Closing a mine properly and responsibly requires its own set of work and skills. This calls for more specialists and support. As you can see, many parties are involved,
They fall into different categories: small, medium, and large enterprises, and of course, the operating mining companies. As ACRM, we are here to help them all. Start by exploring our knowledge center, seeing who our members and suppliers are, or checking out current business activities in the Arctic. Der sparede jeg nogle minutter på at forklare, sådan, hvad den rigtige erhvervsbetydning kan blive af klyngesamarbejde. Der er nogle konkrete leverancer. Det er en omsiggribende affære i forhold til råstofindustri. Der er mange aktører. Samarbejde er helt afgørende. Jeg har givet mig selv de sidste 5 minutter af min taletid til at tale om noget helt andet. Netop perspektiverne ved, hvis det ikke alene er nu og her, man skal i gang med råstofudvinding og levere opgaver i forhold til det og løsninger. Men hvad man kan få ud af at samarbejde, hvis netop at ens kunde, eller det man har forestillet sig, man skulle, at det ikke står lige for døren, hvad der så er af andre muligheder. Complex Cleantech Solutions omhandler den udfordring, man inden for særligt cleantech-branchen møder, da store ordregivere ude i verden, typisk af myndigheder, og man i dag oplever, at de efterspørger løsninger på problemer, typisk opstået som følge af urbanisering og med megabyer, mere end at man i dag efterspørger enkelte virksomheders konkrete produkter. Vi har fået udviklet en samarbejdsmodel for, hvordan de enkelte virksomheder sammen skal udarbejde et bud, blive delleverandører, herunder hvorledes nyudvikling og innovationsopgaven med at levere en løsning og ikke bare et produkt, den kan håndteres også virksomhederne imellem. Og vores bestyrelse har lige besluttet at gå videre af den vej, og snart kan vi offentliggøre et nyt større projekt inden for det område. Billedet stammer fra Mithi River ved Mumbai i Indien, hvor det her projekt åbnede døren til en ordremulighed på 450 millioner. I en anden boldgade er nævnt projektet Rodan Energo, der skulle understøtte virksomheder inden for særligt energieffektivisering i at få del i det potentielle store russiske marked, hvordan man kunne samarbejde om det. Det vil sige, at projektet startede for en del år tilbage i tid og er afsluttet. Og endelig står her State of Green. Måske skulle der have stået House of Green. Et fysisk besøgscenter centralt placeret i København. Jeg er sikker på, at dybest set så centralt som det kan blive. Det ligger nemlig i Industriens Hus, hvor vi betaler husleje. Et sted, hvor internationale delegationer får en flyover i relation til danske kompetencer og systemløsninger inden for klima, affald, vand og miljø. Og enkelt virksomheder kan bruge huset i forhold til internationale kunder. Det ser jo flot ud, hvis man tror, at vi har bygget huset. Vi har et kontor på 20 kvadratmeter. Men baseret i Singapore har vi lavet en dansk vandforpost i forhold til, hvordan mindre og mellemstore virksomheder får adgang til eksportmarkeder og klare sig ude i verden. Samlet kan man på et højt teknologisk niveau adressere kunderne og se den udvikling, der er. Singapore har ikke noget vand selv. De samler alt vand op, der kommer fra himlen, og forsøger på andre måder at få vand nok. En lidt anden problemstilling end i Grønland. Og i den sammenhæng har vi ønsket at skabe en ramme for, hvordan virksomheder kunne samarbejde og hjælpe hinanden til ordre rundt omkring i Sydøstasien, og vi har Syddansk Universitet til at følge erfaringerne, om det er en metode for eksport for mindre virksomheder. I samarbejde med Dansk Industri har vi set på, hvordan danske underleverandører, at de
som følge af, at de blev ramt af, at store virksomheder og deres indkøb, at der ønskede de at reducere antallet af underleverandører. Man ville ikke have mange forskellige underleverandører, man ville have få underleverandører. Og ved at slå sig sammen i klynger, i konsortier, så har man kunne tilbyde komplette løsninger, agere som en omkostningsoptimeret underleverandør, selvom produktet, som blev efterspurgt, reelt blev lavet af flere virksomheder i samarbejde. Igen, ved at mange virksomheder samarbejder, kan man bedre levere til en stor kunde. Og sidst et eksempel netop med udfordringer omkring indsnævring af antallet af underleverandører, hvordan det sætter virksomheder, særligt danske virksomheder, under pres, så er det også, hvordan man kan optræde som en virksomhed. I Eindhoven havde Philips i mange år store produktionsfaciliteter. De flyttede en del af deres produktion, og konsekvensen var, at de mange underleverandører, der var specialiseret på hver deres måde, skulle finde en ny måde at benytte sig af de produkter, de havde, og opfinde nye produkter, sammen innovere, når de ikke længere havde den store kunde til at købe hos sig. Vi er gået ind i et projekt, hvor det handler om, på samme måde, ud fra det, der hed Megatronikklyngen i Sønderjylland, tæt på Danfoss, hvordan er virksomhederne, de små virksomheder, sammen igen kunne blive leverandører ind i nogle nye produkter, som ikke var tænkt eller skabt før. Så læringen har været, samarbejde for mindre og mellemstore virksomheder er helt afgørende, således som globaliseringen har udfordret erhvervslivet. Men som sagt indledningsvis, det helt vigtige for, at det her giver mening, er, at man har et erhvervsliv, og man tør give erhvervslivet nogle acceptable rammevilkår og arbejde indenfor. Tak for ordet. Tusind tak, Mads Lebæk. Et enkelt spørgsmål. Nu er der jo så samlet nogle erfaringer i Arctic Cluster of Raw Materials, eller råstofklyngen, som det hedder på godt dansk, med hvordan det danske, det grønlandske erhvervsliv måske i fællesskab kan blive bedre til at udvikle mineralsektoren her i landet. Hvad er egentlig det konkrete, man kan hente i det danske erhvervsliv, som giver mening her? Underforstået, er det ikke meget mere relevant for de grønlandske virksomheder at lede efter kompetencer i Norge, Sverige, andre lande, der har en mineralsektor? Jeg tror, det vil give rigtig meget mening for grønlandske virksomheder også at have øje for virksomheder fra andre lande end Danmark. Klyngesamarbejdet handler om, at med de nære bånd, der altid har været mellem Danmark og Grønland, at der kender man hinanden og har nogle fælles erfaringer. Inden for visse områder vil der givet kunne komme andre leverandører i spil. Lige nu og her tror jeg egentlig udfordringen mest er, hvad kan det bruges til ud over på Grønland eller i Grønland med det her område. Som det ser ud lige nu, som vi fik det beskrevet i går, er det jo ikke i morgen, at det allerstørste eventyr af startskuddet kommer til at lyde. Og man kan ikke sidde og vente. Man kan ikke som erhvervsvirksomheder sidde og sige, så blev der ikke noget, så skete der ingenting, så gør vi ingenting. Og derfor er det, hvordan man kan komme videre ud. Og der tror jeg netop klyngens samarbejde med DTU, med det tekniske universitet, med den viden, man har om hele Polar og Arktis, at det er det, der vil kunne give værdi både til grønlandske og danske virksomheder. Ja, og bare for at skære det ud i pap, råstofklyngen, altså det samarbejde, det klyngesamarbejde, fortsætter herefter på hvilke vilkår, og kan man stadig komme med, og kan man forestille sig, at det udvides, så der også vil være svenske og norske virksomheder med? Jeg er så glad for,
at du spørger så direkte, så jeg i dag kan sige, at vi har finansieret det, vi skal finansiere. Det var en opstart. Hele ideen var, at det skulle skabes en bæredygtighed økonomisk, at virksomhederne kunne se en interesse. Og vi er meget fornøjet i Industriens Fond ved at konstatere, at grønlandsk erhverv og også dansk industri ser så meget værdi i projektet, at der har været så mange virksomheder, og er så mange virksomheder til stede, som har involveret sig i denne klyngeopbygning. Og det man ved er, at når virksomheder bruger tid, kræfter og penge på at deltage, så vil de også have nogle resultater. Så jeg håber virkelig på, at vi ser stor nytte fremadrettet på en ren markedsvilkår for, hvordan projektet det skal køre. Det vil sige, at vores penge er udtømt lige nu og her, men vi håber på andre muligheder, også i forhold til at understøtte konkurrenceevnen i Danmark og i Grønland. Jeg ved, der sidder folk fra Dansk Industri her, som arbejder videre med klyngen herefter. Og Mads Lebæk, du kommer til at sidde her om ikke så lang tid. Tusind tak, fordi du er her. Tak for indlægget. Hvad skal man leve af, hvis man er Grønland? Det er det skarpe spørgsmål, som rigtig mange mennesker jo beskæftiger sig med, nogen mere intenst end andre. Minik Rosing er kendt af de fleste her i lokalet, trænger ikke yderligere introduktion, men blot for at repetere, så var Minik Rosing, som jo til daglig er professor i geologi på Københavns Universitet og verdensanerkendt i den sammenhæng, jo også initiativtager til det, som mange af os beskæftigede os med for et års tid siden, nemlig den rapport, der hed Til gavn for Grønland, som handlede om mineralsektoren og de potentialer eller mangel på samme, der er i den. Det fortsætter nu med en lidt anden vinkel i et initiativ, der hedder Greenland Perspective, som handler, nu skal jeg ikke tage munden for fuld, for jeg ved ikke så meget om det, men det handler om, hvad man også kan leve af, hvis man er Grønland. Minik Rosing, de næste 20 minutter er dine. Tak skal du have. Ja, men tusind tak for invitationen til at komme her. Jeg arbejder jo, som vi lige hørte, normalt med forskning og uddannelse, og derfor er det utrolig rart at få lov til også at prøve at se, om den forskning, som vi laver, og de uddannelsesinitiativer, vi laver, på en eller anden måde kan kobles til erhvervsudvikling, og i det her tilfælde selvfølgelig i Grønland. Så jeg håber også, at med den her præsentation, at jeg kan skabe forbindelse mellem vores projekt Greenland Perspective, som jo tager udgangspunkt i forskning og universitetsverdenen, eller forskningsverdenen, få skabt forbindelse til konkrete virksomheder, som kunne være interesserede i at kvalificere det, vi laver, og være med til at udvikle nogle egentlige erhverv på grundlag af det. Minik, vi vil gerne høre det hele. Jeg skulle bede dig for tolkene om allerede nu at køre ned i fart. Det gør vi. Så træder jeg et trin højere op og taler meget langsommere. Det vi kom frem til i går ved paneldebatten, var jo, at den helt afgørende faktor for, at det kan gå fremad i Grønland, det var, at det var uddannelse og forskning. Og det er jo en udmærket konklusion at starte fra her. Jeg vil prøve at... Vores program Greenland Perspective er et samarbejde, som blev etableret mellem Københavns Universitet og Ilisimatusarfik her i Nuuk, som skulle prøve at lave en grundlæggende beskrivelse af fænomenet Grønland. Vi tror alle sammen, vi kender Grønland, men det kunne måske være meget godt at få samlet al den viden, der er på alle mulige forskningsområder, og dermed få en retvisende beskrivelse af, hvad der er for nogle potentialer. I den her konference har vi jo talt meget om alle de naturgivende potentialer, der er inden for fisk, der er inden for mineraler og alt muligt andet. Og det er jo meget vigtigt at huske på, at de her naturgivende potentialer, de kan kun blive udløst gennem de humane kapaciteter, der er i Grønland. Det er også derfor, at udviklingen af undervisning og forskning er så vigtig. Og derfor så har Greenland Perspective, det har som det for det første er det tværfagligt, det gælder alle former af forskningsfelter, og i den første runde af vores aktiviteter har vi taget to retninger.
En, som er en mere naturvidenskabelig, som beskriver de potentialer, der er inden for de marine, inden for de landbaserede ressourcer og inden for det, der har at gøre med is og vand. Og den anden, det er en linje, som vi kalder nation building, som har at gøre med at prøve at se, hvilke af de her naturgivende fænomener, som er relevante i forhold til Grønlands samfundsudvikling. Og som jeg vist også kom til at sige i går, da Martin spurgte om det, så er udviklingen jo ikke noget, man kan have, uden det har en retning. Og derfor er det ekstremt vigtigt, at man har det samfundsvidenskabelige perspektiv med inde. Og det er rigtig vigtigt, at grønlandske politikere og Grønlands samfundsvidenskabelige forskningsmiljøer er involveret i den her diskussion, fordi at man som sagt, man kan ikke definere udvikling, uden at man har defineret en retning, den skal gå i. Og det er det, vi prøver ligesom at få belyst gennem vores projekt. Så er der et andet vigtigt tema for Grønland i Grønlands udvikling. Det er jo ikke kun et spørgsmål om at få penge i kassen til at dække det her berømte hul, som er ved at opstå i finansieringen. Men der er jo et andet element, som jeg tror, der er bred enighed om i Grønland, og det er det her begreb med uafhængighed. Og det er måske et forholdsvis diffust defineret begreb, som det er nu. Men jeg vil våge den påstand, at måske det, som der først og fremmest er behov for Grønland, det er vel at have en øget indflydelse på egen skæbne, og have en respekt og et omdømme ude i verden, som man kan bruge til noget, og som man kan være stolt af. Det er vel det, der er det egentlige mål med hele denne her uafhængigheds, aspiration. Og derfor så er spørgsmålet om erhvervsudvikling i Grønland, det er jo ikke bare et spørgsmål om, hvad der rent praktisk kan lade sig gøre i Grønland, men det er også et spørgsmål om, hvad der er relevant for omverdenen. Og det tror jeg er et meget vigtigt element i hele den her analyse, det er jo at se, er der noget, verden har brug for, som Grønland kan tilbyde. Ikke bare, er der noget, vi faktisk kan lave, fordi vi har det, men hvis det ikke er relevant ude i verden, så er det ikke noget, der giver nogen særlig meningsfuld udvikling. Så derfor er vores projekt også en analyse af Grønlands rolle i verden, og om der er nogle elementer, som er specielle for Grønland, som kunne vise sig at kunne adressere nogle problemer eller nogle behov, der er ude i den omliggende verden. Og vi har jo allerede været inde på sådan noget som energieksport. Det er et oplagt emne baseret på vandkraft, men der kunne være mange andre. Og jeg vil prøve at skitsere bare et par enkelte inden for mit eget område, fordi jeg synes, det er fascinerende, og det er noget, der optager mig, men også som et eksempel på, at det kan være en god idé at måske tage udgangspunkt i det, der er specielt for Grønland. Meget ofte, når man forsøger at starte erhvervsinitiativer i Grønland, som Ole Christiansen også viste i går, så er omkostningsniveauet meget højt. Der er en masse barrierer, naturgivende og alt muligt andet, som er, som gør, at det ikke kan lade sig gøre her. Noget, som kan lade sig gøre andre steder i verden. Så noget af øvelsen går også ud på at prøve at identificere noget af det, der normalt er barrierer, finde ud af, om der er nogle aktiviteter, hvor det faktisk er en konkurrencefordel. Og der vil jeg prøve at komme ind på et par konkrete eksempler. Men i forhold til det globale perspektiv, det vil jeg også godt lige bare lave en kort skitsering af nogle af de helt overordnede globale problemer, der er. Og det ene, det er fødevaresikkerhed. Der er allerede nu et behov for fødevarer, som ikke er dækket, og det behov, det vil stige med al fuldstændig sikkerhed i den næste alt overskuelige fremtid. Der ligger Grønland, som I skal se på det her sådan kort over produktiviteten i havet, ligger helt centralt. Det grønne farve, det er der, hvor der sker noget i havet, og de blå farver, det er der, hvor der ikke sker noget i havet, hvor der ikke er nogen produktivitet i havet. Årsagen til, at Grønland har haft kontakt med den vestlige verden gennem hele den tid, inuitkulturen har hærget på kysterne her, det er jo, at der er en kolossal produktivitet i havet omkring Grønland. Så det skal vi i hvert fald huske på, at det er en ting, som er ekstremt vigtig for os, og vi skal bevare. Men der er andre globale problemer. Der er for eksempel sådan noget som forsuring af havet, som vi har hørt om, og som er igen også koblet til en vis grad med fødevaresikkerhed, fordi det underminerer økosystemerne i havet i store dele af verden. Der kan vi se et kort her, verdenskort over surhedsgraden i havet. Vi kan se nogle områder, hvor det er rigtig galt. De røde farver, det er der, hvor det faktisk er det modsatte, hvor der bliver tilført det, man kalder alkalinitet til havet, altså hvor det modvirker forsurningen af havet. Det vi kan se, de røde farver, det er de store udløbssystemer fra den grønlandske indlandsis, som fører det her knuste bjergartsmateriale, som I ved, gør vandet mælket i de grønlandske elve, ud i havet.
Det er noget af det, som kunne være interessant at prøve at studere, hvor meget bidrager egentlig et uforstyrret grønlandsk naturmiljø til at modvirke den her forsuring af havet, og er det noget, man eventuelt endda kunne systematisere og gøre til et grundlag for noget erhverv. Den anden ting, der har at gøre med fødevaresikkerhed, og nu kommer vi ud i noget, som måske er en lille smule langt fra Grønland, men her er et kort over jordkvalitet i verden, i hele verden. Og erfaringsmæssigt, der ved vi, at, jeg tror hvis desværre ikke, at pegeren virker her, men der er sådan et grønt bånd hen over Nordamerika og Europa ind i Asien. Det er der, hvor stort set al den væsentlige produktivitet i landbruget finder sted i verden. Det grønne bånd, det følger randen, hvor isen stoppede ved den forrige istid. Og grunden til, at vi har de her meget frugtbare jorder der, det er, at det her fine materiale, som vi ser nu komme ud af det grønlandske indlandsis, det har lagt sig langs det bælte under den sidste istid, og det er det, der er baggrunden for at det er frugtbart. I modsætning til det har vi de røde områder nede i Afrika og Sydamerika. Det er områder, hvor al næringsstof er vasket ud af jorden, og der derfor ikke er nogen frugtbarhed tilbage. Det er årsagen til, er udpeget af FN, hovedårsagen til fattigdom i troperne og til underernæring, fejlernæring, det er, at jorden den simpelthen har mistet alle de mineralske næringssalte, og det er også årsagen til, at man brænder regnskoven af. Det eneste reservoir af næringsstoffer, der er, det er det, der sidder i det stående træmasse. Det brænder man af, så dyrker man jorden et par år, så virker den ikke mere. Så rykker man hen til det næste stykke, brænder det næste stykke regnskov af. Der har vi altså et markant globalt problem, og vi har en løsning på det, og det ser vi lige her. Det er jo, at alt det her mel, som kommer ud af de grønlandske gletsjer, kommer ud, lægger sig i fjorden eller i søerne, det er faktisk lige præcis det, der mangler i de tropiske jorder, og som kan restituere frugtbarhed i de her lande, hvor man altså har et behov for at få bragt frugtbarheden tilbage i jorden og gøre den dyrkbar igen. Og som I kan se, når I bevæger rundt i Grønland, så findes det stort set alle vejen. Det er en pestilens, når man skal på rensdyrjagt, og når man skal sejle ind i fjorden. Alle fjordbundene, der kommer ind og sidder fast i det her mudder, når man er på vej ind i et eller andet hyggeligt ærne. Så her har vi noget, som er en underkendt ressource i Grønland, og som har den fordel, at der absolut ikke kræver nogen form for infrastruktur for at udnytte den. Den ligger der fuldstændig udskibningsklar. En mand og en skovl og en skib, og så er jeg afsted med skidtet. Og ovenikøbet noget, som har et potentiale for at gøre noget godt et andet sted i verden. Det fås næsten ikke bedre. Nu skal jeg jo lige advare om, at det er så et emne, som jeg selv er blevet vældig optaget af, og når man bliver meget optaget af noget, så har man en tendens måske til at overse nogle af problemerne. Det tror jeg, vi har oplevet før i Grønlands historie. Derfor er det jo meget vigtigt, at det her også er et emne for noget tværvidenskabelig forskning, så vi kan afdække, om det faktisk er totalt galt Mathias, eller om der er noget i det. Men vi kan i hvert fald sige, at ud fra både de observationer, vi kan gøre i Grønland direkte, den springer lidt af sig selv, og ud fra vores erfaring for, hvordan jordfrugtbarhed er i resten af verden, der kan vi i hvert fald sige med nogenlunde sikkerhed, at det virker, det her materiale. Så er spørgsmålet selvfølgelig, er det praktisk muligt at flytte det i de mængder, der skal til for at få det fra Grønland og til et eller andet sted i Afrika eller Sydamerika, hvor det skal bruges. Og er det også fornuftigt, for eksempel i forhold til klimabelastninger og alt muligt andet. Det er ikke gratis at flytte ting omkring på jorden. Men der kan man prøve at regne på, og man kan lave faktisk nogle udmærkede analyser af, hvordan det og i hvilken grad det er ladsiggørligt. I forhold til klimaelementet, så kan man faktisk regne ud, at man ved, at den måde, at næringsstofferne bliver frigivet til planterne, så de kan gro af det, det er ved, at det her fine materiale, det reagerer med kuldioxid fra luften, og derfor trækker det kuldioxid ud af atmosfæren, og man kan regne, hvor meget det trækker ud. Man ved også, hvad det koster i CO2 at flytte et ton materiale fra et sted til et andet, og der kan man prøve at lave en balance, og så kan man sige, at det her klimamæssigt fornuftigt. Det viser sig, at man kan tage et ton af det her, flytte det 12.000 kilometer, før der er en negativ effekt på CO2-balancen. Så det vil sige, at i hvert fald i klimasammenhæng, der kan du flytte det til Afrika eller Sydamerika, uden at det, kan man sige, har en negativ effekt på vores miljø.
Men det er jo så godt nok, at det muligvis virker, og man kan flytte det, uden det ødelægger hele vores klode. Men spørgsmålet er selvfølgelig, det næste er der så også noget, der kunne være et marked for? Og det er jo et lidt mere tricky spørgsmål. Men det viser sig faktisk, at man har erkendt det her problem i dele af verden. I Australien, som har det samme problem, som vi har i Afrika og Sydamerika, har man forsøgt at, netop fordi man har den her indsigt, har man forsøgt at lave kunstigt nedknust klippemateriale. Man tager et eller andet fjeld og sprænger det i luften, og så kommer man i gang med at knuse det ned til pulver, og så drysser man det ud på jorden, og de siger, at det virker. Men der kan man jo regne ud, hvad det koster at knuse et fjeld, for eksempel, hvis det er det, man har brug for. Både CO2-mæssigt og prismæssigt. Og ud fra det kan man så prøve at beregne, hvor langt kan man egentlig transportere det grønlandske naturligt nedknuste materiale, før at man har før at det bliver dyrere, end at gøre det kunstigt. Og det viser sig, at man kan faktisk transportere til alle steder på jorden billigere end hvad det vil koste at lave det kunstigt, ser det ud til. Det skal vi have verificeret. Så jeg tænker, at der er i hvert fald et eksempel på et fænomen, som er specifikt på grund af Grønlands arktiske beliggenhed. Det er noget, som ikke findes steder, som ikke er arktiske og ikke har aktive gletsjere. Grunden til, at det her materiale det ligger som det er frugtbart, er netop, at det ligger i koldt vand hvor det ikke reagerer med luften på grund af kulde osv. Lige så snart du tager det ned til troperne, så kommer der gang i sagerne. Så vi har prøvet at lave et forskningsprojekt på det her materiale, karakterisere, hvordan det egentlig ser ud. Sådan ser det ud i elektronmikroskop. Det er simpelthen knust ned så fint, så man næsten tror, det er løgn. Og det har en kolossal betydning, at det har den her fine kornstørrelse, nemlig at det reagerer hurtigt, det frigiver næringsstofferne meget hurtigt. For at komme tilbage til det her med, om det så også er økonomisk måske rentabelt, ja, så kan I se her fra havecenteret et eller andet sted i nærheden af Canberra, kommer man ind på hylden, rock dust, står der så. Og så har vi det store spørgsmål til publikum her, og jeg ved ikke, om man kan vinde en af de her 3 præmier, du har sat på højkant, hvis man kommer tættest på. Men hvad skal vi gætte på, at det koster per kilo, det her? Henne i havecenteret, i den der flotte pose. Omkring 50 kiloet. Så jeg tror, at der har vi i hvert fald et eksempel på noget, som det vil være værd at gå ind og se på. Men det her er altså som sagt blot et enkelt eksempel på, at vi er nødt til at prøve at analysere også, hvad der er muligt inden for en grønlandsk referenceramme, og inden for, hvad der er relevant for Grønland og for verden. Og jeg vil sige, som det er nu, der er noget af det, der er behov for. Det er noget af det, vi for eksempel også ser med rubinminen, der er ved at åbne hernede, og som det her også kunne være et eksempel på. Noget, som er forholdsvis lavteknologisk, forholdsvis lille skala, hvor arbejdskraftreserven i Grønland sådan set godt kan løse problemet, og hvor man kan få noget erfaring, og så måske også samtidig, som sagt, gå ud og adressere nogle væsentlige problemer ude i verden. Men det var som sagt blot et eksempel, men det jeg håber, at vi kan gøre med vores Greenland Perspective-projekt, det er, at vi inden for et år cirka fra nu, hvor vi er kommet i gang, kan komme med den første synteserapport af eksempler, et katalog over muligheder, vi kan have fået identificeret gennem den eksisterende forskning eller gennem ny forskning, der sker. Og det vi har rigtig meget brug for i det kommende år, og i de kommende år, hvor det her proces forløber, det er samarbejde med erhvervsliv, som kan gå ind og vurdere, om der er ligesom noget ræson i det fra et erhvervsmæssigt perspektiv i forhold til Grønland. Og nogle af de virkemidler, man kan bruge i den sammenhæng, det kan være for eksempel erhvervs-PhD-ordning, hvor man kan få en PhD, som er tilknyttet Ilisimatusarfik for eksempel, og samtidig har sit arbejdssted i en virksomhed og kan prøve at koble virksomhedens behov med den viden, som findes her. En anden ting, vi håber at komme ud med fra det her, det er, at vi måske i samarbejde med Grønlands Erhverv eller andre samarbejdspartnere måske kunne få samlet al den forskningskraft, der er i Grønland med Naturinstitut, Universitet, ASIAC, hvem det nu måtte være, få lavet en kontaktled mellem de forskningsmiljøer og det grønlandske erhverv og de grønlandske politikere, sådan at
dem, der skal enten bygge virksomheder eller lave planlægning for Grønlands fremtidige udvikling, at de har et faktuelt grundlag at tage deres beslutninger på. Så jeg håber med det her, at vi kan få skabt kontakt til så mange erhvervs- og politiske og samfundsorganisationer som overhovedet muligt, og så få bragt Grønland et skridt længere mod en selvbærende og også en højere grad af selvstændighed. Så tak skal I have. Tusind tak, Minik Rosing. Det er jo dybt fascinerende. Som du selv siger, så er historien her i landet jo rig på dybt fascinerende historier, der ikke gav en klink i kassen. Der var hejskind, der var grafit, du kan læse den selv meget bedre. Og derfor et opklarende spørgsmål til den måde, I griber de enkelte forskningsudredningsprojekter an på. Er det sådan, at I selv også beskæftiger jer med rentabilitetsstudier? Altså giver I selv et bud på i de enkelte tilfælde, om der er et erhvervsmæssigt potentiale? Til en vis grad gør vi. Der er jo økonomer og ressourceøkonomer involveret i projektet, som kan gå ind i det i et overordnet omfang. Men det er jo klart, at igen det der med, at det er også noget, som virker i forhold til den lokale virksomhed og den lokale virkelighed i Grønland. Og det er der, man har brug for jo dem, som faktisk er operatører på området. Så jeg vil sige, at i forhold til sådan større samfundsøkonomiske, globale økonomiske, hvad ved jeg, der har vi inden for vores forskningsportefølje kræfter til at gøre det. Men igen, det med relevanskriteriet og muligheden for, at det faktisk kan lade sig gøre i virkeligheden i en grønlandsk kontekst, det er der, vi har brug for samarbejde med de virkelige virksomheder. Og her nævner du så også den mulighed for erhvervs-PhD'er, som er en del af setup'et, så vidt jeg forstår. Nu skal vi jo ikke have alle detaljerne på bordet, men en erhvervs-PhD i jeres regi, hvordan ville det fungere i forhold til en grønlandsk virksomhed? Blændende. Det er der ingen tvivl om. Og det er jo det, som også vi så i går om præsentationen fra DTU og hele udviklingen af det danske erhvervsliv. Det er jo, at en PhD kan sidde og lave et forskningsprojekt, og det kan jo så vise sig at være, relevant lige præcis det forskningsprojekt for virksomheden. Men PhD er jo også en, som har et netværk ud i en meget bredere forskningsvirkelighed, og som jo kan se også nye trends, opdage ting, før det sker, og så videre, og bringe den viden ind i en virksomhed. Så en PhD er jo lige så meget en form for kommunikationsmiddel med forskningsmiljøerne, som det er en, der løser en konkret opgave inden for en virksomhed. Men der er ikke som helst tvivl om, hvis det virker alle andre steder, så er det en af de ting, der også virker her, og det gør det. Og hvis man nu skulle være interesseret i at have sådan en PhD-studerende siddende i sin virksomhed, hvem betaler så regningen? Jamen, erhvervs-PhD-ordninger, de er ofte sådan, at man laver en tredeling, at man har et universitet, som betaler noget af det, virksomheden betaler noget af det, og så kan der være nogle forskellige nationale eller andre statslige midler, som kommer ind og dækker en del af det, eller private fonde kan også dække. Men det, som jo er interessant for en virksomhed, man kan sige, hvorfor skal vi betale en tredjedel af det? Men fidusen er, at man får en hel medarbejder for en tredjedel løn. Og så har den medarbejder så til gengæld også nogle forpligtelser med at udvikle sig selv, men det burde jo ikke være et problem for virksomheden. Og man kan håbe, at vedkommende bliver hængende, fordi det er så dejligt sted at arbejde, og derfor at man får løftet hele virksomhedens vidensbase. Fantastisk. Du får også en stol her lige om lidt, tak. Men lige for nu, tusind tak. Minik Rosing. Ja, tak. And now, ladies and gentlemen, for a introduction, or let's say an insight into something I know a lot of people in Greenland have been wondering about. How on earth did they manage to bring 1 million tourists to Iceland every year? How did it happen? What were the decisive
factors behind this extraordinary business development. They're making a lot of money. And it didn't happen, let's say, just like that. They did something to make it happen. And they did it rather quickly. Go back just 20 years, and there was nothing like 1 million tourists in Iceland. Something happened, and they know what happened. And I think it's a brilliant move to bring an expert in exactly that development to town. Edward Hubbens from Icelandic Tourism Research Center at the University of Akureyri is probably, I don't know if it's the most knowledgeable person about this development, but at least one of the most knowledgeable. Please step forward the next 20 minutes. Ladies and gentlemen, give him a hand. Itak luarit, kakusis sumut koyanak. Dear guests, ministers, good morning. Thank you for the invite, was what I was trying to say in Greenlandic, mostly probably to your amusement. In this talk, I would like to outline the development of Icelandic tourism, upon which terms it is premised, and how this is translated into policy making. A key consideration is what Greenland can learn from our experience across the water as the country emerges as a tourist destination and tourism becomes identified as a possible future for Greenland. In the 20 minutes I have, I will focus specifically on the role of infrastructure and transport and the way in which these need to be related to marketing practices and form the conditions which entrepreneurship needs to negotiate. Promote Iceland plays a leading role in marketing in Iceland, along with key industry players, such as Icelandair, the country's by far biggest tourism firm. Yet neither these nor the other tourism executive bodies of governance have a role when it comes to infrastructure conditions and in terms of fostering entrepreneurship. I hope by the end of my time to have drawn up some lessons and suggestions from the state of affairs in Iceland for the joint future benefit of tourism and both Greenland and Iceland. But first, to some basic statistics to paint you a picture of Icelandic tourism development. This graph shows on the left, with a green line, the total number of registered overnights by foreign nationals in all accommodation establishments till end year 2014. On the right-hand axis, represented by the blue columns, you can see departure counts of all foreign nationals by the Icelandic Tourist Board at our key international airport, through which approximately 97% of all visitors come through. This is the astounding growth that Martin was, of course, citing here. On the small inserted figure, you can see the growth of tourism arrivals in all of Europe, according to the World Travel and Tourism Commission. And Iceland tops the chart, as you can see. Year-on-year growth has surpassed 20% in the years since the eruption of the Eyjafjallajökull. However, this event was not alone in precipitating the growth of tourism in Iceland. Indeed, the eruption underlined in the minds of those who want to get close to the elements why they should visit the land of ice and fire, and also underlined in the minds of those who are not too keen on the elements why they should not visit this subarctic island. However, those wanting to come found it relatively easy. Icelandair's route network has, since the signing of bilateral aviation agreements with Luxembourg and the US in the 1950s, played a key role in the development of tourism in the country. No surprise that the growth of passenger numbers of the airline is closely correlated to the number of foreign visitors in Iceland. With growing available seat kilometers, so the number of passengers grows, as does their number into Iceland. The growth of total flown passenger kilometers of Icelandair is almost 20% year on year, surpassing the 6% global average in international aviation. Moreover, the airline is part of Icelandair Group, which also owns hotels, mainly in the southwest corner of the country,
The growth in airline passenger numbers seems to trickle fairly easily into these establishments, especially in the off-season, as this chart demonstrates for the Icelandair hotels. But here is the rub. Seasonality is a common issue in tourism worldwide, but this issue is regionally augmented in Iceland. Most of the year, up to 90% of the bed nights in the country accrue in the capital region, whilst other regions only pick up pace at the height of our short summer. Okay, as you can see. Although the growth in percentages is concentrated in the shoulder season, the fact remains that regions outside the capital go from very few nights to some more. And as you know, going from 2 to 4 represents a 100% increase. So the off-shoulder increase on the regions might seem big, but it really isn't. Changes in the seasonality are only occurring in the capital region on a sustained basis, as these Gini coefficient calculations of mine demonstrate. Basically what you can see there is the distribution of bed nights per month through the regions, capital region being on the far left, going almost to non-existent seasonality, whilst all the regions hold on to an average of 0.7, meaning, as I showed on the graph, mainly concentrated in the summer. So the tourism challenges of seasonality in Iceland are as pronounced as the regional demographic challenges, more generally. And indeed, they reflect these regional demographic challenges. That's Iceland by a demographic chart representing the movement of the local population. As you can see, to the southwest corner, growing disproportionately towards the rest of the country. But why is this? Let us quickly glance at the route network of Icelandair again. Note the hub is in the very southwest corner of the island, in Keflavik, where the Americans were kind enough to set up a naval base in 1951. Only to leave it fully in our hands in 2006. The airline is transporting, Icelandair that is, over 2.6 million passengers in 2014, of which almost half are only going via Keflavik. The rest go out of the terminal, but have no actual means of getting anywhere apart from in a rental car. With no real options of getting around Iceland from Keflavik Airport, apart from renting your own car, Europe's most exorbitant prices can be charged, as can be seen on this graph. There is only now a public transport linked to the terminal. I was just looking at it yesterday or before I came here. No domestic flights and only a shuttle that takes you to a disconnected and almost disused bus depot in the center of Reykjavik. For those who know, they have tried. The disarticulated transport system is a major barrier to remedying the key challenges of Icelandic tourism. It can also be seen in the branch of tourism seemingly suffering during these boom years, and that is the domestic airline, Air Iceland. Indeed, part of the Icelandair group, but it's clear that the growth of Icelandair is not trickling their way through the veins of the corporate behemoth. A key to tourism is transport and connectivity. From one mode of transport to the next, seamless operations must exist, matching user demand and transport provider supply. This is what the tourism system is all about, linking the destination and the source market, the resource, and the purchase decisions. My suggestion to try and institutionally frame these concerns represent a role for 3 institutions in Iceland. Going from the left to right, from resource to source market, I see it as imperative that you have a resource watchdog, in this case the Icelandic Tourist Board. On the other end, you need innovative and productive ways of engaging with the source market from a resource-based perspective. Therefore, I place the Icelandic Innovation Center on that end. In between, there is Promote Iceland, mediating the resources message to the source market, having a say in the way those on the receiving end can get to the resources in question. This I have formulated in a policy memo to a consultancy currently formulating a future vision for Icelandic tourism at a ministerial level. The focus of the memo was in this very order, promoting the institutional setup I just depicted. First,
Define the role of institutions and their communication pathways. At current, this does not exist in Iceland. Ensure coherent and quality data gathering on one neutral hand. In this case, probably Statistics Iceland would be best equipped for this. Set up a resource inventory-based land use strategy. Define the role of education in tourism and its setup from vocational training all through to research work. Demand compliance and quality assurance schemes. Define revenue sources for the public from the industry using existing systems of taxation to levy charges. Join up transport infrastructure in the country. Define industry success measures beyond quantitative and countable means. And ensure third-party review of policymaking in the industry. I'm sharing this with you as I've just sent them into the ministry as requested. But on each of these points, of course, I could talk at length and in detail. But as time is limited, I will focus on the aforementioned crucial role of transport. Creating and sustaining a tourism destination, and the flip side of transport being communication. From the source market perspective of the setup I have outlined, it is crucial to understand the tourist. Not just as a quantifiable measure, but who they are, what they expect to find at the destination, and how that fits their own ambitions and aspirations. Hence, the face with the waterfall. The resource reflected in the visitors and vice versa. My colleagues in the tourism research have followed in the vein of psychographic segmentation in the tourism literature and come up with these types visiting the polar regions. From the avid scientist to the trophy hunter, the last chance to see tourists to the conqueror traversing the ice cap. These can be formulated as adventure tourism products, nature-based tourism products, eco-tourism products, be it from land, sea, or air. A key to marketing these is to define strategy, substance, and symbolic actions. Using Simon Anholt's model here, outlines the preconditions for the emergence of a favorable reputation. Thus, the approach can also be considered as guidelines for regions and places wanting to become destinations. Strategy is simply speaking about knowing where to go and how and when to get there. And my memo points could serve as strategy guidelines there too. Substance is the material and immaterial products, services, and images that are basic features of a destination. And symbolic actions are what Anholt defines as a particular species of substance that happen to have intrinsic communicative powers. In order to assure a comprehensive discussion in terms of tourism, it is though necessary to add one more S here, structure, which includes the legal and institutional infrastructure that regulate and manage the behavior of many competing actors that constitute the tourism product, much like the image I proposed before. So these 4 S's need to be mediated in a world of communication undergoing rapid changes, where tourists themselves have become much more active participants in creating the product and defining the destination. What we lack is comprehensive and informed customer research and analysis, and a much more strategic and focused marketing efforts that draw on a plan for the tourism resources and how these are to be used. Ultimately, the question becomes, what could the future look like? What vision could inform a strategy for tourism in Iceland and Greenland? Here, I want to move back to the struggling airline, Air Iceland. What they have been doing to remedy their failing revenue stream is create a regional airline in the Northwest Atlantic. This route network will be operated with a fleet of new Bombardier Q400s, planes that will replace the old Fokker Friendship that have been used for almost 5 decades. And as you can see from my quick glance at the distances in terms of cruising speeds of these planes, they do open up a whole new region. Could this transport network be what will hold together a West Nordic region? As the scholars here cited make clear, the institutional setup is not functional for that region, but there are indeed matters of great common interest, which could be a vision for a strategic focus. Tourism is one of those.
The region's resources are joint, as made clear from this quote from the 2013 NORA annual report, and a West Nordic development strategy is currently being pursued, endorsed by the Nordic Council of Ministers as of last November. Should tourism find a place therein? Could a regional institutional setup be created, as I propose for Iceland domestically? One that would look towards defining a strategy, the substance, the symbolic actions necessary to make this region a tourism region. Here our foreign minister is depicting it in a neat manner, calling it something different though. I can tell you that those who are producing salt from seawater in the west fjords of Iceland, they seem to think in terms of a joint northwest territory based on ocean current confluence that sustain the purity of their product. And that's the first time I've actually seen Greenland and Iceland joint on a map in terms of product promotion. Maybe you should do more of that. I will argue that a strategy is imperative, one that is reflected in institutions, not least during times when the Arctic could slide into a new era featuring jurisdictional conflicts, increasingly severe clashes over the extraction of resources, and the emergence of a new great game amongst the global powers. A great game which tourism is indeed an integral part of, in terms of sovereignty claims and laying claim to territory, that you can do through national parks as well as resource extraction. With the polar regions part and parcel of what I've termed with my colleagues monopoly imperialism, of which tourism and modern-day experience economy play a part, an informed strategy is needed. The lessons to be learned from Icelandic tourism are, in some and final words, strategically define tourism resources based on resources based on a resource-based inventory and land use plan integrated with well-articulated transport networks. Selectively target the marketing message to defined market segments based on in-depth research. And have democratically led vision for tourism futures for the country, not industry-driven. I thank you for hearing my words. Thank you very much. And I repeat, you will also have a seat here later on in a panel. Thank you very much for that. And also to remind you that there is a workshop in the afternoon. I think it's workshop number 2, which actually deals specifically with tourism in Greenland. But let me ask you, just as a point of clarification here, you say that the institutional setup is not yet in place or sufficient to, if I got you right, to further the, let's say, the exchange of tourists or the flow of tourism from Iceland to Greenland. What does that mean, the institutional setup is not there? Well, the argument made, which I referred to in Iceland, is that the growth of tourism in Iceland has been from the ground up. It's not being managed, not being steered, and not being led by a vision or a coherent framework for institutions. And the same applies to the West Nordic region, as the scholars I cited make clear. Although there are ambitions to collaborate, and there are matters of great common interest, there is no functioning body of governance to steer it, or to mediate this vision through. But why is that necessary? I mean, isn't the simple answer that without your location in the center of the world between Europe and America, nothing would have happened? That is true, but the problem is, at current, is this rapid growth. And in order for tourism growth and development to be beneficial to society, not harmful to society and nature, it needs to be managed and steered. And when the public sector and institutional setup is playing catch-up with the industry at all times, this, it's a dangerous game you're playing then, I would say. Yes, I see what you mean. There is a potential threat that if tourism is not managed, it could become, let's say, less beneficial to society. Yeah. But that's a luxury that you have to deal with. Greenland doesn't have that problem. Well, there isn't any tourists. No. There are 50,000 of them every year. That is true. They would like another
let's say 500,000, then start dealing with the possible problems. Well, what I would suggest, if I would be bold enough to give some advice here in this forum, I would suggest taking a more proactive stance towards tourism development and try to manage it towards the growth future you would like to see, rather than simply hope for the masses to arrive. Why is that? Because I didn't actually focus my talk on that, but I could do another talk on the potential problems we are facing in Iceland. The erosion of our key destinations, they are being seriously eroded. Indications of population discontent, which are growing very rapidly and could flip soon. There are threatening indications there too, although surveys are not revealing. So as I say, I mean, we might see the industry go into as rapid a decline as it has due to its growth, simply because we haven't managed our resources correctly. Interesting. So you're saying even though there are so few tourists in Greenland now, Yeah. the development of tourism should already take hold of the potential threats that tourism might bring. Yes, and I think it's actually imperative. It's actually imperative in our conditions. In the regions of Iceland outside the capital, we have communities like in Greenland, very small, where the impacts of tourism can be quite severe if it is not managed. And this has to do with local economic benefits as well, because local economic benefits will only accrue if the businesses are in the hands of the locals or managed by the locals. If they are coming from the outside, they will not. This is a key concern of the cruise industry, which I can also give you another talk on. But this is an economic issue as much as a sustainability issue in terms of environment and society. And it is key to think about this, especially in these small, sparsely populated regions. I'd like to go on, but I can see. time is running. I will look forward to inviting you up here again. Thank you very, very much. Thank you. And ladies and gentlemen, there is now coffee. We'll meet in here again at 10:30. Please be prompt and do not take breaks and talks in the doorway.